Så jeg sidder og klipper videoen igennem og tænker, at der mangler der en start. Så det her det bliver simpelthen starten. Og det er egentlig bare en video af tre forskellige outfits, som jeg håber kunne inspirere en lille smule. Og jeg håber også, at I godt kan lide sådan nogle videoer som den her, hvor jeg bare er herhjemme i forhold til de videoer, hvor jeg er ude at rejse og opleve alt muligt spændende. Og hvis jeg rigtig godt kunne tænke jer nogle flere af de her outfits-videoer, eller nogle helt andre videoer, som jeg tager derhjemme af det, jeg laver i hverdagen og sådan ting, så må I meget gerne skrive ned i kommentaren, at I godt kunne tænke jer nogle flere af dem.